Okay, boys, we need to get back on track. Okay, we know what they want. They like the duels, they like the long balls. So we take the duels, we take the fight, and when we have the ball, we kill the quick play. Yes! Okay, be patient and wait for the right moment, okay, boys? Back here we go! Go, boys, man! Og således har vi løjerne i gang. 90 fantastiske minutter venter med første divisionsfodbold Fremad Amager mod Hvidovre. Det ligger godt, Lukas Engel helt fri, og så har vi den første scoring. Samson Iyete takker for startpladsen og sender Fremad Amager i ekstase. Og det lå ligesom i kortene. Fremad Amager trykket på, Hvidovre passiv. Kan de så få en kold spand vand i hovedet, hvis det her udmønter sig i en stor mulighed. Pierre Larsen på kanten af feltet trykker af, og den sidder i det lange målhjørne. Forrygende kontra endnu en gang af Fremad Amager. Og så fik de altså en kold spand vand i hovedet Hvidovre efter et par gode momenter for dem. Det lugtede længe af en Hvidovre scoring, men altså resolut trykket af af Pierre Larsen. Og det er også for ham. Stærkt lavet af Emmanuel Togo, så er det Ole Segunden, han er hurtig. Christoffer Munksgaard far i feltet, han får den her, Munksgaard! Og så bliver ydmygelsen komplet. Endnu et fantastisk kontraangreb af Fremad Amager. Det er fodboldens ABC, et klassisk centerforward, der banker den i kassen. Og omvendt Hvidovre, det ser meget, meget svært ud. Lasse Brandsen. Dårlig aflevering, de holder dog fast Hvidovre, men lige lidt. Come on, Salizu! Salizu, get up! You know the lyrics! Okay, boys! There we are!